Hej. Hej. Welcome to this video. Ja, det kan man også sige. Today we're gonna play Minecraft. Ja, det bliver nok en let's play, og det er inde på AB Gaming. Ja. Det finder I så nok ud af, hvis I ser vores videoer, som der ikke er. Det er din første, eller din anden, tredje video. Når jeg må beklage, hvis man kan høre noget. Også at vi er nået så langt, eller det er fordi I er inde på den her server. Vi lægger nok IP'en ind, eller det gør jeg nok. Ja, i description. Ja, det må jeg håbe, vi ikke. Jeg ikke begynder at få læg. Gør jeg nok. Ej. Hvad skal du? Ikke noget. Okay, hvad lagde jeg på? Jeg lagde 24, jeg skal ned til lag 12 og 11. Kom hen til mig. Jeg skal lige have det her jern. Fordi vi kan prøve at bygge støv, og jeg sparer her nogle kobbelstol. Okay, lag 12, og der er jord derovre. Hvad må det betyde? Redstone? Ej, det betyder nok ikke rigtig noget af livet. Jord, det er der jo næsten alle steder, og det er også lag 12. Men det kunne betyde diamonds. Men det betyder nødvendigt ikke. Kunne det? Ikke tage... ikke en... Prøv at vente. Ja, ikke noget der. Det var... Hvis spiller jeg for højt, så kan jeg lige sige til. Nej, jeg skruer lige lidt ned for det. Jeg skal lige skrue lidt op for Minecraft. Den ligger på 0. Ja. Jeg kan høre zombies. Men det kan jeg sgu også. Det betyder vi kunne være... Jeg kan høre zombies. Så holy shit, I don't know. Vi skal derover. Det synes jeg. Hvad med her? Er der nogen det ligner, der har diamonds her? Det gør der også her. Kæft, der er meget jern lige her, mand. Øj, lag. Sådan der. Det synes jeg også nogle gange der. Eller lige nu har jeg ikke lag, men nogle gange er der. Jeg kan ikke lide at stå ude på grus. For jeg kan ikke. Og jeg kan høre... Nej, min zombie! Nå, det er ikke. Hvad er der? Fuck! Hvad er der? Fuck dig, zombie. Fuck you, motherfucker. Men jeg stod, og så står jeg bare... det var mega mørkt, så tænker jeg... What? Fuck, hvor er det legend herinde. Bønne? Kan du ikke komme ned til mig? Kan du tv til mig eller sådan noget? Jeg har kun de 4. Jamen, og Bønne, der er vand hernede. Godt. Og det er lag 13 eller 12, faktisk. Okay. Got this summertime. Ej. Summertime sadness. Og har du en crafting table sådan noget? That's good. Jeg skal nok lave nogen. What the fuck? Okay, jeg skal nok brænde noget kul. Den der, vi kan lige... kan du sætte home her? Hernede? Ja, sæt lige home. Ja. Okay. Fordi så kan vi... Let's go. Sådan der. I got ja, jeg kan bare høre zombies over det hele, eller hvad? I got the zombie. Jeg ved ikke, I got the eye of the zombie. Wow. Diamonds! Jeg har fået fanget mange diamonds. Må jeg ikke tage dem? Jeg føler mig stolt. Må jeg hjælpe med at tage en? Ja, jeg tror der er 2. Der er sgu da ingen diamonds. Jo, så kom du med. Er du blind? Er du fucking blind? Nå, der. Der står en creeper ved dem. Nej, hvorfor fanden? Nej, ikke. Godt. Okay, jeg hugger dem ikke. Fordi, se lige. De ligger et rigtig dårligt sted. Børne! Vent på! Nej! Du ved... der står en til creeper på hernede. Fuck you.
En til. Ja, vi har lagt. Oj, der. Det var den, jeg mente. Okay, jeg går lige tilbage. Okay. I don't take it. Lav 2 vandspande. Jamen, jeg laver bare en til mig. Jamen, jeg vil også gerne en. Okay. Det er et lille problem, fordi jeg har ikke så meget jern. Nej, det har jeg ikke. Han laver det så fint, David. Altså. Altså hvad? Bare to. Altså, Okay, først tager jeg det her. Shut up. I take this out. Okay. Kom nu. Oh, that's it. I call it copper coin, sadness. Hey, der er du. Okay. Ja, det gjorde det vist. Prøv lige at se her. Okay, det gav mig 2 diamonds. Og du tog bare en bæk? Ja. Kæft, du er dit svin. Her, du kan få den ene. Jeg går ud af serveren, så. Nej, ikke gør det. Her. Ja, måtte jeg også godt få en spand? Ja. Lige her. Hey, her. Skrid nu, din fucking lorte creeper. Fuck, jeg fik et chok. Hey. Har du fået din vandspand? Hey. What? What are you doing? Hey. Ja, hvad? Hvad lavede du? Ja, min lille søster og min mor kom lige ind på mit værelse. Ja. Jeg står bare og siger. Har du fået din vandspand? Nej. Jeg gav den til dig, men så blev den væk. Jeg kan altså ikke lave en side. Det kan jeg faktisk godt. Hey, kom nu her. Jeg skal have din vandspand. En til fucking creeper. Hvor er du nu er løbet hen? Jeg er hen ved vores crafting table. Hvor fanden er det henne? Jamen, det ved du da godt. Du var selv lige derinde. Home. Jamen, nu er der ikke noget... Home, hvorfor fanden er du i home? Jamen, Bønner, jeg er her i home. Jeg har sat home hernede. Bønner, hvad laver du? Men jeg skal jo have noget vand. Jamen, det kan jeg da tage. Men nu behøver du ikke. Jeg er luks. Du har lige fået service af mig. Ej, helt ærligt. Kraftet med en lorteservice, jeg har givet dig. Alt muligt shit her. Du skyder mig bare ikke ned i for den fangelave der. Nej! Skrid nu med dig, din fede skelet. Eller dit fede skelet. Jeg tror lige, vi skal væk fra det her vand. What? Der er sgu da en flagermus deroppe. Og en creeper, halløj. Ikke dræb. Nej, det var en zombie. Og der er en skeleton. Fuck you! Flyvende mobs i Minecraft, det er legend at finde. Bare lige at slå diamonds, men det var bare noget vand, der dryppede. Og det der. Må jeg få den vandspand, eller hvad? Ja. Ja. Tak. Where are we going? Og hvis I tænker... Nej! Hvordan Jeg ved ikke, hvad I tænker på lige nu. Jeg tænker bare på diamonds. Diamonds call, bang, bang. Diamonds. I call them diamond or... what? Holy Jeg shit! tror snart, det er det. Ja, ja. Okay.
Der er mange. For helvede, mand. Theo, han er AFK. Det skal han sgu da ikke være. Jeg ved bare ikke, hvem det er. What? Hvad fanden laver du derovre? Jeg ved ikke engang, hvordan jeg kommer hen. Jeg vil væk herfra. Det er her, vi er. Hej. Nej, den er på stram. Nå, men jeg tror også, det var det for den gang. Det var bare lige første for lige hurtigt. Hvad? Jeg var bare ved at runde lidt. Men ja, det var egentlig det, tror jeg. Ja, det var lige først episode den her lidt. Diamonds! Okay, vent lige. Jeg hugger dem. Okay, vi ses. Ja, Og i ses. næste episode, der kan jeg nok se, at vi har mange diamonds, tror jeg. Jeg har fået Men vi ses. Ja, vi ses. Hej hej. Hej hej.